Så er vi i gang med potentielt den sidste kamp imellem den her ultimative klan, hvor imellem klan Mu og klan Fresh. Og vi har Care for klan Mu, som er trængt op i en krog nu. De er bagud med 4-3 i kampe. Nej, 5-4 må det være. Ja, 5-4. Nej, 4-3. 5-4-3. Ja, 4-3. Klan Fresh er foran 4-3. Det er godt, jeg har det fint med tal. Og det er Kær, som sagt, som repræsenterer Klan Mu her i det røde hjørne som Zerg. Og vi har Jimmy som Protoss i det blå hjørne fra Klan Fresh. Og Jimmy han vandt sidste spil imod Boogeyman, som også var Zerg. Så han ved i hvert fald godt, hvad han skal gøre mod Zerg. Der så vi en hel masse Voidways og... eller ikke helt masse, hvor vi så en hel masse Phoenixes og et par Voidways, som totalt ødelagde Zergs økonomi og udbydede sig og spærrede ham ret meget ind i basen. Og så Jimmy han stille og roligt kunne bygge sin hær op og så gå ind med Protoss dødskugler og udrydde Zergs enheder fuldstændig. Så det er potentielt sidste kamp her, hvis Jimmy han vinder, og hvis Kær han vinder, så går vi ud i en... Hvad bliver det? 9. og sidste kamp. Jesus, der er mange af de her spil efterhånden. Jeg kan ikke holde styr på, hvor mange kampe vi har spillet. Men det er i hvert fald den her eller næste kamp, der er afgørende. Så har vi ligesom slået det på plads. Og Jimmy, han vælger en meget, meget økonomisk start her. Det gjorde han også i sidste spil. Med at smide en pejler ned og lige med det samme en forge. Og så ser vi nok en gateway og en cannon lige bagved. Og så et eller andet andet til at blokke af med her. Men det er en meget, meget stor rampe, der er her på Terminus 3. Som vi spiller på, okay, Golden Cannon, ja, selvfølgelig om bagved. Og så får vi en gateway. Ja, sådan Jimmy, jeg vidste, jeg kunne regne med dig. Og vi har allerede nogle circlings, faktisk ret mange, 8 circlings undervejs ud. Det er sådan, at Kær, han så formodentlig det sidste spil. Og Jimmy, han er klar på de her circlings. Han skal bare have sin Golden Cannons færdig. Han vælger simpelthen bare at, ja. Han skal bare have blokeret af her, så når Proton Cannon gør arbejde for ham. Og det lykkes. Sådan det er fandme godt forsvaret af Jimmy det der. Det var han helt klar på, at der kunne komme nogle søgings der. Det er jo sådan, at de her teamspil, de holder øje med hinanden jo. I sidste spil var alle de andre også inde. Du er ond. Ja, så han tænkte nok, jeg tror Kære han tænkte, at det kunne han godt. Hvis han bare søgings voiced, så kunne han godt stoppe de her hurtige udvidelser, som Jimmy han er meget, meget glad for. Så det prøvede han på, men det var rigtig, rigtig godt forsvaret af Jimmy. Det eneste problem er sådan lidt, at han har spærret sig selv lidt ind nu, men det er han ret ligeglad med, tror jeg. Han har også Terminus Rear, sådan du har 3 baser i relativt tæt på din hovedbase, og hvis du bare blokerer den rampe her, så er den sådan rimelig tæt. Men det han kan gøre nu, det er der ikke en bagvej? Det er der måske ikke engang. Er det ikke det her kort? Nej, det er det ikke. Nå, så hold din kæft, DMT. Det er forkert. Der er en af kortene, hvor der er en bagvej ind i modstanders base. Men det er åbenbart ikke på Terminus 3. Jeg tror, der er på nogle udgaver af Terminus 3, men åbenbart ikke den her. Så lad os se, hvordan Zerg så har tænkt sig. Jeg tror, han havde håbet på det her. Det var et hurtigt spil, hvor han lige kunne nakke Protossen på at lave et relativt hurtigt circling wash. Men sådan skulle det ikke gå, så nu tyder det på, at det bliver et længere spil igen. Vi har haft mange, mange spil, mange lange spil i den her klan vores, og det kan klart anbefales at gå tilbage og se nogle af de tidligere spil. Hvis man ikke har gjort det, før man når til denne kamp. Han fortsætter med at lave søgninger endnu en udvidelse, ja. Det ser ud som om de kommer op på... Jimmy er allerede færdig. Så som søgspiller, så har du nu 2 muligheder. Det er at producere en hel masse enheder, og håbe på at vinde det her spil ret hurtigt, eller tage en ekstra base. Du vil... næsten altid være en base foran din modstander, hvis det er en Terran eller en Protoss, du spiller imod. Ellers så er du lidt på spanden, for deres enheder er som regel noget mere effektive, end dine egne enheder er. Men det ser ikke ud som om, at Kær han vælger den tilgang. Han kærer for sine 2 baser. Der er det spillet stille og roligt. Har Søgens til at stå herude på at se, om der kommer noget ud. Men Jimmy han arbejder også bare på hans økonomi lige nu. Og lige nu står de ret lige, selvom Protoss har 30.
Han får, han, det er gas, der er den store forskel her, hvis jeg nu ellers kunne se tallene. 400 gas. Så hvad, hvad får vi med? Ja, igen, Stargate, igen. Okay, han bygger akkurat det samme, og der ser vi den tredje fra kære af. Akkurat det samme, som han gjorde i det forrige spil. Og vi får da også Evolution Chamber ned fra kære nu. Han så selvfølgelig det forrige spil, så han ved, hvordan Jimmy han spillede i det forrige spil. Men det er lige det, om han tror, at han gør akkurat det samme, som han gjorde i det forrige spil. Fordi så vil han, skulle han meget snart gerne få et lærer, som ikke engang er påbegyndt endnu. Og de her sporecallers, som han går nok laver nu, en af i hvert fald, det er altså ikke nok. To af, en i hver base, det er langt fra nok til at tage sig af to Voidways og nogle Phoenixes. Ja, Voidwayen kan bare stå herover og så nok basen herfra uden sporecaller kan gøre noget som helst. Også selv efter patchen. Jeg tror faktisk, det her det er før patchen, hvor den stadig tog hvad er det, 16 sekunder eller sådan noget for at grave sig ned. Så lad os se, om... Nå, han vælger så at komme ud med to Phoenix til at starte med. Vælger han så at gemme dem i basen eller sende dem over med det samme? Han vælger at gemme dem. Okay. Og flere Phoenixes. Så ingen Voidways i det her spil. Så der er en enkelt stalker lige ind og se, hvad han egentlig har. Og først nu begynder han faktisk at lave enheder. Har du tænkt dig at nakke den stalker? Ja, ah, det er jo godt. Plow! Sådan der! Eksploderende stalker. Yes. Så bliver det ellers produceret Circlings. Halleluja. Men Circlings kan... de, altså, de har godt nok vinger. Jo, det er faktisk vinger, de har her. Og hvis I lægger mærke til det, så flyver de faktisk også en gang imellem. Sådan ved hver tredje skridt eller sådan noget, så flyver de lige sådan et stykke over. Oh, nu skal jeg lige passe på min mikrofon her. Men hvor blev de her kære Phoenixes af? Dem mistede jeg selvfølgelig i syg, når jeg flyver lige rundt herude. Det gør de. Jeg fik to af dem. Hvad med resten? Åh, oh, der var de. Okay. De har lige nakket en overlord til ud til. Og eller en queen. Han er virkelig, virkelig glad for at nakke queens. Og det kan han også sagtens. Sådan der. Og se, de her sporecallers, de tager så lang tid, at man nakke noget som helst. De gør, hvad gør de egentlig i skade? 15 i skade. Og en phoenix har 180 i liv. Så det er ret mange skud for en sporecaller, før sådan en phoenix den går ned. Og man, der er vist, ja, nu tjekker han så først nu til lære. Man skal altså bruge enten Co-Opters eller Hydras imod Phoenixes. Det er, medmindre man har rigtig, rigtig mange Queens selvfølgelig. Men det er lidt svært at få. Queens tager så lang tid at lave, og man glemmer det tit som søger og faktisk lave flere Queens, og der er nogle strategier, hvor man ja, bare ikke har så mange Queens. En Queens per base plejer at være det normale, men det er selvfølgelig en stor fordel at have mange Queens, fordi de har også Transfusion, som kan give dem mere liv. Og mister han en? Det gjorde han! Endelig gjorde sporecaller en forskel, men lige nu, jeg ser, så kan han bare tage hele den her side uden den sporecaller kan ramme ham. Hvor mange queens har vi egentlig tilbage nu? Stadig to queens, okay. Så, helt galt er det ikke gået for ham. Men hvordan ser det ud med income? Income ligger de også lige på, så går nok stadig cirka dobbelt så meget gas. Og cirka 10 flere arbejdere. Jimmy han slår altså, og et mothership! Et mothership! Hvad laver du, Jimmy, for det her noget? Okay. Okay, den havde jeg ikke lige set komme. Min fejl, hvis der var nogen, der havde opdaget det. Hvad sagde den? Et mothership. Og carriers. Åh, Jimmy. Du er lige blevet min yndlingsspiller. Mothership og carriers. Det tror jeg endnu ikke, jeg har set i et dansk spil af nogle... Nogle topspillere i hvert fald. Jimmy han ligger også i Masters League, og det samme gør Kære her. Så Carriers og Mothership. Jo ja, lad os se om det lykkes for ham. Altså det er jo sådan, hvis han vinder det her spil, så er Clan Crash mester. I hvert fald imellem de her to klaner. Jeg ved ikke, hvordan det egentlig ser ud i Clan Wars stillingen, hvem der er foran der. Men jeg ved, at Clan Crash, jeg ved ikke, om de er blevet slået endnu. Jeg tvivler lidt. Jeg hører i hvert fald, at de vinder rimelig meget. Men de har i hvert fald fået nogle gode slåskampe her imod Clan Mu. Hvis det er sådan, man skal sige det. Og det kan bare ikke være Clan Mu. De kan banke dem, hvis Kære her, han kan tage de to sidste kampe. Men der er godt nok meget, meget godt forsvar her.
fra Jimmys side. Og han vil virkelig gerne have hans andelsopgradering. Og hvor mange caviars er vi oppe på nu? Ikke nogen, eller hvad? Nej, vi har Mothership ude, som er gemt hernede. Og som stille og roligt flyver over til Zerg. Altså, Mothership har noget, der hedder Mass Recall. Det vil sige, at han kan den kan transportere alle de her enheder direkte hen til moderskibet, når han bruger den. Og det tror jeg faktisk, hans plan er lige nu. At samle alle de her enheder, og så teleportere dem direkte ind under moderskibet. Og så fange Zerg totalt ud af position. For han bygger bare droner lige nu. Han er slet ikke klar på, at der kommer et angreb. Og hele hans hær er meget, meget ude af position. Og han har ikke rigtig noget til at nakke de her carriers med. Det er, at carriers de er den enhed i hele spillet, der gør mest skade per sekund. På grund af, at selvfølgelig når de har 7-8 inceptors inde i, så gør er det den enhed, der gør mest skade i hele spillet. Tro det, eller hvad. Selvom de meget, meget sjældent bliver brugt. Nej, ja, det vil jeg vil nok flyve op i hovedbasen. Og så beaming lige her. Ikke, Jimmy? Kom så, Jimmy. You bastard. Der var endnu et angreb her. Min fejl. Jeg er alt for optaget af det her moderskib til at holde øje med, hvad der sker andre steder på kortet. Bang. Det var vist en offringsprobe, det der, for lige at se, hvad der egentlig var. Lad os se, om det er nu eller aldrig for Jimmy. Kære kan ikke rigtig beslutte sig, om han vil angribe eller ej. Men han tror godt nok, at han har kontrol over kortet lige nu. Han vil godt lige vente til den her Gavaton-ting er færdig. Og måske på de to sidste carriers, før han laver sit angreb. Men alt det her, jeg ved ikke, jeg tror næsten det meste er, det kommer med. Når han, lad os se nu. Sådan der. Au. Den tror jeg ikke, han var klar på, vores ven kære. Han er også maxet nu, Jimmy, og kan alt kæres tech og det hele, det går ned. Det var lige læreren, der røg der. Så han begravet sig, men desværre kan Rotes ikke skyde opad. Og du har heller ikke noget, og du har godt nok et par sportballers, der kunne se de her ting, som er inde under Mothership's usynlige skjold, eller cloaking field, som det hedder på engelsk. Det! Sådan! Carriers! Mass Recall, cloaking field, Stalkers. Det var lige nøjagtigt det, han skulle bruge til at nøjagtigt carriers og moderskibet her. En masse Corruptors. Desværre tror jeg bare, der er for mange Stalkers. Lad os se, går de ned? To Corruptors tilbage. Halv liv, ja. GG. Sådan. Clan Fresh vandt altså over Clan Mu. Og jeg vil godt sige tillykke til hele Clan Fresh herfra. Og specielt til Jimmy, der gav mig lov til at se moderskib og carriers i et dansk Starcraft 2 spil. På meget, meget højt niveau. Det er ikke hver dag, man ser det. Men jeg glæder mig til, om ikke Clan Mu vil have en rematch engang. For det her, det var meget, meget tæt. Men det endte altså med, at det blev 3-5 til Clan Fresh over Clan Mu. Vi ses til næste clan, hvor eller Kings Cup, eller et eller andet random spil, jeg nu finder derude, eller selv spiller måske. Jeg spørger jer alle sammen.